Velkommen til MarketTimer.dk og til en lille snak om bank, finansaktier og et lille kig på noget omkring value i en aktie. Allerførst, det vi skal kigge på i dag, som sagt, det er banker, det er banker det er finans, og det, finanser. Jeg har bare lige udvalgt et ganske lille udpluk her. I kan se, at vi skal kigge på Danske Bank, Jyske Bank, Sydbank, Nordea, Svetbank og Deutsche Bank. Og grunden til det er, at der er ved at ske noget interessant i, i hele banksektoren, sådan rent prismæssigt fordi alle sammen ved at vende rundt og bryde ud af en nedadgående trendkanal. Mange af jer, der har været med på mine foredrag i tidens løb, har hørt mig fortælle om, da jeg startede med at investere i 1987, 88, 89 stykker, hvordan jeg sad og lavede mine egne charts med øh, på ternet papir og med blyant, og hvordan at det gav mig et, et fantastisk overblik over, hvad der rykkede sig i markedet. Den disciplin, den, den rutine har jeg holdt øh, fast ved. Der er mange af jer, der spørger, øh, hvordan jeg scanner mig til at finde mine, mine gode investeringsmuligheder. Øh, og jeg har nogle scanningsværktøjer, men i store træk, så gør jeg det flere gange om ugen, at jeg går igennem hele mit aktieunivers, aktie for aktie, for at øh, få en fornemmelse af, hvad rører sig. Og noget af det, som øh, jeg blandt andet til abonnenterne inde på Market Timer Special øh, begyndte at sige her for et stykke tid siden, det var, at det så ud som om, der var sådan et generelt ryk opad i øh, finansaktierne. Og øh, det var blandt andet ved Danske Bank, hvor jeg begyndte at snakke om det først. Men kan sige, Danske Bank er der, har der været hele den her hvidvaskningssag og muligvis nogle store bøder osv. Og, så videre, og så videre. og øh, det er der ved at blive løsnet lidt op på nu, og måske bliver bøderne ikke så store, og måske bliver de slet ikke osv. Så, videre. så der kunne man godt sige, at det er det, der får Danske Bank til at stige. Men er det også det, der får hele sektoren til at stige? Jeg skal sige med det samme, jeg har ikke et større øh, fundamentalt øh, overblik eller en større fundamental forklaring over hvad der får bankerne til at rykke sådan øh, på en gang. Jeg øh, noterer mig blot at de gør det, og øh, så er det med at, at holde sig til, når en hel sektor øh, flytter sig på samme tid, Fordi så er der som regel noget i det underliggende, som, øh, som, som gør at denne her bevægelse, den den holder ved i stedet for bare at man sidder og kigger på en enkelt aktie der stiger. Og her der kan vi se Danske Bank bryder ud gennem en trendkanal. Den har ikke fået sit sådan rigtig retracement endnu. Den har gået lidt sideværds, men det som jeg vil kigge efter, hvis jeg skulle ind i Danske Bank, det er, at jeg vil se et fald tilbage mod den her tidligere modstand, der nu muligvis bliver støttet, og så et brud opad. Jeg vil selvfølgelig også gerne se, at den går i grøn zone hernede på mine indikatorer. Det har jeg forklaret i mange af mine videoer, hvad der skal til der, men jeg vil selvfølgelig gerne se, at den klarer sig bedre end markedet. Nogen har undret sig lidt over, hvorfor Danske Bank ikke er gået i grøn zone endnu. Og den stiger også lidt, den klarer sig så den generelt lidt bedre end markedet, men det vi skal huske, det er, at det generelle marked er steget voldsomt meget på det sidste, og meget, meget hurtigt. Og det betyder, at aktier, selvom de så stiger fornuftigt, så er det ikke sikkert, at de kan arbejde sig op over begge de her glidende gennemsnit. Så der, der giver vi den lige nu eller to endnu. Men jeg ved flere af mine abonnenter, som, som gik ind allerede hernede omkring, Øh, som har lavet nogle, en flotte 10-15 mange af dem, både i Danske Bank, men også et, et, par af de andre banker. Så øh, det er jo lækkert. Hvis vi kigger på Jyske Bank, jamen så er det i store træk samme billede. Øh, den bryder ud igen med en nedadgående trendkanal. Øh, nogen vil måske sige, at den havde sit retracement allerede her, men det var lidt for usikkert, og det er lidt svært at sige, om den stadigvæk er inde i trendkanalen. Så jeg vil afvente at se et retracement og et brud opad, så kunne jeg være interesseret i Jyske Bank. Sydbank, den var faktisk ude af sin, sin trendkanal, da den lavede sit retracement, og der var jeg inde omkring 140 og siger til abonnenterne, at nu synes jeg til dem af dem, der var lidt mere, der, der, der gerne ville bryde reglerne, en lille smule af dem, vi arbejder med inde på abonnementsområdet, så, så kunne de godt begynde at hoppe ind nu her omkring 140, men at jeg personligt ville vente og, og se den bryde i, i grøn zone. Det gjorde den så her hen omkring 150 og lige pt vil jeg nok ikke gå ind i den, men afvente et retracement igen. Øh, men mønstret er nøjagtigt det samme ved alle aktierne. Når det er. Øh, nu har jeg lige taget den svenske øh, version her, øh, mener jeg det er. Men øh, den er også brudt ud, og haft sit retracement, og der kan man sige, der kunne man altså sagtens komme med her i en 658. Den er jeg ikke kommet med på, men, men der har været gode muligheder her. Selvfølgelig også borgeret af. Et, øh, en, en earnings surprise, øh, som var ganske fornuftig, og der begynder stille og roligt at komme noget, noget, nogle indtjenings overraskelser til den positive side i banksektoren. Kigger vi på Svetbank, nøjagtigt samme billede, og jeg håber, I kan begynde at se sådan det her øh, billede, hvor vi siger, øh, vi har nede en trendkanal, vi har faldende bunde, så begynder bundene sådan at flade ud, der begynder at være stigende bunde, og det her det er altså på ugegrafen, vi snakker om her, man kan også godt kigge efter det på dagsgrafen, men når man begynder at se sådan noget her på en ugegraf, vi har også set det i Pandora, vi har set det i flere andre, hvor de begynder at, at, få en mindre og mindre faldtakt, kan man sige. Det vil sige, at, at sælgerne kommer, de, er, de er ikke nær så, så, kraftfulde, når de sælger ud, og køberne kommer hurtigere og hurtigere til, og det er altså der, man, man skal overveje at slå til. Den sidste, det er jo Deutsche Bank, og det har jo sådan været, kan man sige, Europas smertensbarn, hvor at hvis Deutsche Bank for alvor fik en nedtur, jamen så ville det kunne mærkes i hele Europa faktisk, og nogen har været ude med dommedagsprofetierne om, at hvis Deutsche Bank faldt, så kunne det få euroen til at falde. Det synes nogen, det er fantastisk, og andre synes, det er lidt mindre fantastisk, men der er ingen tvivl om, at Deutsche Bank er voldsom hårdspændt for, og de har nogle virkelig, virkelig dårlige derivatpositioner, som... Øh, som rider dem lidt som mare. Men i hvert fald, der er noget, der gør, at køberne øh, er gået voldsomt den her, og jo mere eller mindre næsten har lavet en fordobling i Deutsche Bank-prisen, øh, sådan en gang her siden efteråret. Øh, her ser vi faktisk nøjagtigt det samme mønster, med. Øh, åh, vi prøver lige med en pil i stedet for. sådan der. Øh, med faldtakten, der stiller og roligt bliver mindre og mindre, så begynder bundene at køre sideværdigt, så begynder de at stige igen. Og så begynder akstrationen at tage fat. Og det, som jeg helt klart ville kigge efter her, hvis jeg skulle ind i Deutsche Bank, så var det et fald tilbage, og jeg ved godt, at nogen kan synes, at det er et ret dramatisk fald tilbage, men sådan omkring dine 8 10 stykker, eller i hvert fald noget 9 stykker her, et retracement. Det er ikke sikkert, at den kommer helt derned, men i hvert fald et godt stykke tilbage, før at køberne så skal komme ind igen. En ting jeg også lige vil vise jer, det er inde fra den platform, jeg er begyndt at bruge meget øh, til, til mine fundamentale analyser, nemlig Stockopedia. De har jo sådan lige en, en overordnet lyn, ranking, quality, value og momentum, og så den overordnede stock rank. Og der vil jeg gerne se øh, det er så mange som muligt af dem her over 70. Det jeg lige vil gøre opmærksom på i dag, det er ikke så meget øh, de enkelte aktier men mere at herovre, der kan man selvfølgelig se, at de ligger i det, der hedder financials, det er balance, det er large cap, og så er de lige nu i det, der hedder turnaround, fordi når vi snakker om aktier, som bør have høj value, så kan vi lige gå ind i deres beskrivelser herinde og se the profile of a turnaround, fordi når de snakker om høj value, så er der jo flere forskellige ting. Man kan godt få købt en aktie, som er det, der hedder en value trap, og det betyder, at man køber noget, bare fordi den på papiret ser ud til at være billig, det vil sige, at den er faldet rigtig, rigtig meget, og sidste år havde den måske en eller anden form for indtjening, positiv, og, og det vil sige lige nu, når man så dividerer prisen med indtjening, så tænker man, hold det fast, den, den ser billig ud, det må være value. Det, det behøver det overhovedet ikke at være. Så er der dem, der, der hvor man kan sige, at det er en contrarian, det er dem, når man sidder og kigger på en aktie, som har en, en umiddelbart en god quality i indtjening. Øhm, value er også okay, men der er ikke rigtig noget momentum i den. Det vil sige, at den fortsætter bare nedad, selvom at quality og value egentlig øh, er, er nogenlunde fornuftig. Og så er der det her, som, som Stockopedia vælger at putte i kategorien, der hedder Turnaround. Og det er dem, hvor quality ikke nødvendigvis har indfundet sig endnu. Det vil sige, at de er ikke for alvor begyndt at, at have fantastiske indtjeninger og fantastiske forretninger osv. Men de har en meget høj value, og så begynder der at være rigtig høj momentum. Og momentum øh, måler de altså både på pris, men de måler det også på momentum af gode nyheder. Det vil sige positive overraskelser i regnskaberne en momentum i, at analytikerne de begynder at give dem bedre og bedre ratings osv. Så når den her momentum er høj, og når value er høj herinde i Stockopedia, så vil den altså få den her turnaround prædikat. Og der kan vi altså se, at vi kan tage Danske Bank, nu kan jeg ikke engang huske, at det er ikke dem alle sammen, men vi kan prøve at se. Jyske Bank, den ligger så i det, de kalder neutral lige nu, det vil sige, at den er sådan spredt lidt mere ud over det hele. Jeg mener, jeg så, at der var et par andre af de herinde. Sydbank ligger i en turnaround-kategori. Vi kan tage Nordea. Nordea ligger i en turnaround-kategori osv. Så der er flere af dem, der faktisk ligger der, hvor man kan sige, at quality er ikke rigtig acceptabel endnu, men de ligger altså med relativt høj value og høj momentum. Og kan man finde sådan nogen, og så samtidig se dem bryde ud, at deres trendkanaler laver et retracement og få et godt købsignal til en lidt billigere penge, samtidig med selvfølgelig, at de skal være i grøn zone, jamen så ligger man altså og kan få nogle rigtig gode køb. Og når man oven i det lægger, at hele sektoren åbenbart flytter sig ganske hastigt lige nu, jamen så er det ikke så ringe endda. Det man jo skal huske det er, og det er lidt forskelligt alt efter hvilke undersøgelser man kigger på, men man vurderer jo, at det som regel kun er øh, øh, omkring et sted mellem 10 og 25 procent af indholdet i det enkelte firma, der reelt styrer aktiekursen. Det vil sige, vi har faktisk en meget stor del, nogle siger 90 procent, nogle siger 60-70 procent, af en bevægelse, der kan tilskrives det generelle aktiemarked, det vil sige, at aktiemarkedet stiger lige nu, men så også en relativt stor procentdel, der kan tilskrives den sektor, som en aktie ligger i. Så det vil sige, at hvis markedet arbejder sig opad, og sektoren arbejder sig opad, og vi så samtidig kan få nogle gode købsignaler i de enkelte aktier, så er det absolut noget, vi skal kigge på. Så jeg vil anbefale jer at have sådan en lille watchlist over de her største og mest interessante aktier. Til dem der er der abonnenter inde i Market Time Special. Der skal I selvfølgelig nok få min løbende mening om det, men i andre kan også bare gøre det selv og bruge de templates, som jeg nu bruger i TradingView. Jeg smider lige et link både til TradingView og til Stokopedia her nedenunder, hvis nogen af jer vil ind og se. TradingView har jo en fantastisk gratis version, og Stokopedia har 14-dages gratis version som trial version, hvor I kan gå ind og teste den og kigge lidt rundt i det og se, om det er noget for jer. Jeg smider linkene herunder, og jeg lægger også et link til, hvis nogen af jer, overvejer at blive abonnenter inde på Market Timers Special, så kan I også gå ind på linket der og læse lidt mere om det. Det var alt for nu. En tur rundt i finansaktierne. Pas godt på jeres penge derude. Vi tals ved igen snart. Hej hej.